Jeg vil gerne præsentere mine 2 problemstillinger. Så hvordan kan Operation Bøllebank ses som starten på en aktiv dansk forsvarspolitik? For det første så er det jo en ændring, da det for første gang nu var gjort klart med klare ordre om at slå robust igen. Desuden var de danske militære styrker udstyret med tungt militært udstyr, hvilket var en klar anden tilgang. For eksempel når man kigger på Danmarks tidligere militære operationer, for eksempel fredsbevarelsen i Cypern, hvor Danmark ikke var udstyret med tungt militært udstyr, og de heller ikke havde klare regler og klare ordre om at slå robust igen. Der er dermed tale om et brud i form af både ordrene og det militære udstyr, men man kan også tale om en kontinuitet i forhold til, at der ikke er noget anderledes i at lave en udenlandsk operation i FN-regi, som både Operation Bøllebank samt fredsbevarelsen i Cypern var. Derudover var Operation Bøllebank starten, man kan se det som starten på en ny aktiv dansk forsvarspolitik, fordi den var det første af mange. Blandt andet kom Operation Amanda bagefter, også i Bosnien, samt Irak og Afghanistan. Så dermed kan man sige, at det er en aktiv dansk forsvarspolitik, fordi at nu var der klare ordre, der er med tungt militær udstyr, samt at man søgte både ud for FN-regi, hvilket man ikke havde tidligere. En anden problemstilling er, hvordan påvirker soldaternes kritik af Operation Bøllebank troværdigheden af den officielle version. For at vurdere troværdigheden, så skal man kigge på tendensen. Både oberstløjtnant Lars Møller samt Carsten Rasmussen har en klar tendens til at tale højt og godt om den her operation, fordi de ligesom var ansvarlige for situationen. Derudover har de både vilje og evner til at tale usandt om situationen. Og viljen skulle for eksempel være, at det blandt andet er karrierefremmende at få den her operation til at se succesfuld ud, samt at det danske forsvar havde brug for en skelsættende historie, da man efter 2. verdenskrig blev sådan stillet lidt til ansvar over for ens manglende evne til at beskytte sig selv, og der blev stillet lidt spørgsmål til, hvilken side man var på. Så Danmark havde brug for en klar militær succeshistorie, hvilket ligesom også kunne være en vilje til det. Hvis man ser på modtendensen, så selve soldaterne, der har kritiseret Operation Bøllebank, de går klart mod den her tendens, hvilket betyder, at de højst sandsynligt er mere troværdige end dem, der går med tendensen. Desuden kommer de først med kritikken mange år efter, hvilket også er troværdigt, øger troværdigheden, eftersom at eftersom at det er så mange år efter, at de ikke har noget at gavne ved at gå mod tendensen nu. Det er ikke fordi, det er karrierefremmende, og det er heller ikke fordi, at når de går mod tendensen, så fremstår de som større helte. De var helte uanset hvad, om der var ledelsessvigt eller ikke ledelsessvigt, så de har ikke noget at gavne af at gå mod den her tendens. Man kan sige, at i tilfældet af Lars Møllers og Carsten Rasmussens evne til at tale godt om den her situation, var jo, at de gik direkte til pressen, og at soldaterne fik at vide, at de slet ikke må tale med pressen om situationen, hvilket kan forklare, at de først kommer ud med det her mange år efter. Den her har selvfølgelig påvirket befolkningens opfattelse af forsvaret, fordi der ligesom er sket et tillidsbrud i forhold til befolkningens tro på forsvarets militære operationer, samt om i fremtiden, når man snakker om en dansk militær operation har været en succes, kunne det godt være en øget skepsis nu, fordi de før har vist sig at tale noget usandt om situationen. Ja, og det var mine 2 problemstillinger og svarene herpå.